venter lige på, at de kommer til, så det kører der også mere tid jo. Og så vil jeg så anbefale, når du er færdig, så skal du tage og smide en pil der, så du lige har tid til at give, er ikke ret? Ja. Fuck, jeg kan høre. De er lige bag dig. What the f... Okay, okay. Så hen til håndtaget. Skynd dig. Skal jeg så sige... Ja, altså. Så de kan komme igennem der. Det kan de ikke. Lys. Så du ikke tager en bum. Og vi er tilbage, hvor vi startede. Og det er der? Ja, der, da vi ikke vidste, der var. Altså den der grus, den jeg forsøgte at slå mig selv ihjel med. For satan, altså de der, de er... De er ikke sjove. Og jeg kunne bare høre dem også, da jeg stod og levede. Det er jo, hvad mener du i håndtaget? Nå, der var du skød den der arrow, for at være sikker. Nu må der gerne være et safe point. Eller et checkpoint i hvert fald. Der er brain juice bag dig. Men altså, så er det lige ham. Ja. Men det er anden gang, jeg ser. Anden gang? Ja. Nå, første gang. Det var da i den der anden korridor. Oh my god. Så vi skal sætte den på den. Check. Nu skal du se, om der er noget, fordi at... Jeg skulle bare lige til at sige, hvor meget der hørte det. Jeg hørte også lige pludselig. Hvad for noget? Så skete der bare et eller andet her. Hvad er det? Everything I have, everything I am, has been taken from me since the accident by those who seek to consume me. They are in the darkness, with only the phantoms of my mind to comfort me, to taunt me. I nearly lost myself completely. But then I saw her. Deep down I knew she was only an apparition. But I would regain my face, recover what was taken from me. Restore her, my beloved sister. Wow. So the Rubik. Rubik, yeah. Rubik. Rubik he is. Oh, no. Everything I have, everything I am, has been taken from me since the accident by those who seek to consume me. They are in the darkness, with only the phantoms of my mind come from me. Ja, det er det. Den første satan er lige langt imellem med checkpointets følelse, det er i hvert fald sådan. Hvad er der egentlig på det der pixel? Det er sådan. Der var noget brain juice, synes jeg, et eller andet sted. Her omkring. Ja, jamen bag dig. Tror jeg. Let's see, hvad er så det? That's it. I watched your friends, colleagues die before. Because of job that I've taken. And it's never easy. But compared to losing your own child, I die a million times over to prevent it by a cat. I felt so hopeless when they lowered that tiny coffin into the ground. The pain is unbearable, I know. I shouldn't, but drinking is the only way to let me sleep for the last few weeks. I'm worried about Myra, that it's been extremely hard on her, and the way her handle has been unavengeable, has taken
Stay all night and say she's doing stuff, man, that she's seeking, closing herself off to the world. It's happened when people lose a child and hope that we're strong enough to avoid it. Drak sig selv. Så han drak selv. Jeg synes, jeg så noget brain juice udenfor. Det er udenfor. Vi er til hjernens. Den der lyd. Jeg troede lige, det var en explosion. Skal du ikke ind i safe world? Jamen, der er ikke noget. Det var det. Meget ret, det var sådan et mini. Ja, det tror jeg. Så er spørgsmålet, om det ikke er bedre safety. Til det, eller? Ja, til det, så tænker jeg. Der er lidt en pige. Have you forgotten something? Hvor er det? Hvorfor gik den der? Skal vi skulle save, så vi er sikre på, at vi får brain juicen? I guess. Det får vi. Det kan være, det ikke var 18 kroner koster. Det er bedre at save, så du kan gøre det om. Jamen er det ikke også vildt, at jeg bruger 18 kroner på det? Altså, hvis vi kan med lige kill en zombie, så det er super. Post og spil. Er det ikke komplet billeder her? Jo. Og de der, var de ikke farve før? Nej, det er bare... Der. Jo, det er ligesom... Jeg har set ud stof. Åh, jeg har fundet... Toriano... I'm in below... Believing to be a client. Okay. Ja, yeah, save lige. No. Now let's see. Home destroyed by fire. Home destroyed. Daughter police among the victim. Maybe see that. What? Den havde vi sgu da allerede, havde vi ikke? Possible arson. Bare lige save in. Hvad nu? Er det sjovt med det? Og det er min rigtum, det er lavet af jern. Jeg bare kigge døren der ind. Jeg kigger den ikke. Hvad fik du? Brain juice. Og det er 5.000. Hey, hey. Ah. Endelig så fik vi brug for dem. Ja. Så er det. Ja, endelig så sæt. Vi har opdaget mere. Jeg ved ikke, om vi kan opgå det her mere, altså. Nej. Nej, fordi vi bruger jo... Jeg har jo rigtig... Måske hvis du kan opgå det her din våb. Men altså, det er da jo ikke rigtigt. Bare safe på... Ikke det der. Nej, det gjorde jeg lige. Når du lavede lige et nyt til. Ja. Men hvad fanden... Så har vi det. Det er bare sådan der... Tænder bare med, at vi har 20 saves. Fordi så... vi bare spænder sådan. Ja, vi spammer bare. Og den der lyd.
Alle en gang, så sidder jeg bare og tænker på bomber. Fuck det, Laura. Tror du ikke det? Jo. Det var det. Hun er død. Jeg er ikke færdig til en sidst, jeg så hende. Jo. Ah. Jeg tænkte om Reborn eller sådan noget. Jeg kan huske det med... Så jeg kigger på hende. Hvad? Jeg kigger på mig. Nå ja, men altså, det er også det, jeg gerne vil, altså, hvis man vil se hende. Det er jo bare sjovt, så fester du hende ned. Der er ingen, der er sådan... Jeg tror, du har været syg nok til det. Fordi du opgraderer din krav for meget, at du slår igennem i regn. Ja, de havde ikke regnet med, at man, der var nogen, der ville... Det vil sige, break it, den er opgivet igennem. Ja, altså... Jeg vil sige, det bliver... Altså, det er nemmere end nu. Altså, fordi at... Så jeg tror, at de fleste zombier, hvis vi slår dem, så dør de. Du kan ikke bare klikke elevatoren. Nej, vent lidt. Selvfølgelig, prøv at se der. Der er lige bag dig. Du skal ned til hende. Ja, men det er fordi, du kan godt se der. Nu mister. Jeg ser, at tænde den der lampe, og så kigger ned. Det er bare at se, fordi den er nedlagt. Så vi skal ned til hende, ja. Bare ikke noget bag os, Juice. Det kan jeg altså bare ikke. Altså, vi havde kraft til en drak den ene. Ja, så kan hun komme tilbage. Hit ad. Når du spørger ind. Altså, hun har faktisk et pænt hoved, så det? Nej, det ved jeg ikke. Nej, nej, prøv at tage, hvis du skal have et pænere look, så vil du jo tage den der sniper. Nej, vi overvejer at prøve at skyde og se om det er kus. Det kan man ikke. Bare, altså, bare lige prøve at se. Så. Ikke på kurven. Du skal bare gøre en ben med det. Ja, nu spilte vi lige en kurve. Det er nok... Nu går det bedre. Det er løgn. Fuck. Fuck, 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 fuck. Jeg skød dig på helvede. Undskyld, jeg skød dig. Undskyld. Du tager det vanske, jeg tror. Nej, okay. Ja. Det er du da tak. Hvad skal jeg? Det er med de her, tror jeg. Derhen. Okay. Det var sjovt, den var ikke lige bag dig her, ikke godt? Det var ikke så svært, det der. Ej. Der var noget mere. Så det ud til i hvert fald... Altså der ved kasserne. Ikke de kasser, de andre kasser. Det ser ud som om der er noget mere. Mm. Kommer hun bare ud, sikkert. Så kommer hun bare der, mens du står sådan og collecter. Ja.